Herr Jensen, jeg må gøre dem opmærksom på, at det er et meget stort arbejde. Ja, det er en stor sag. Ja, og i betragtning af, at de er kaldt hjem til formålet, og chefen har overladt mig sagen, også, så synes jeg godt, at de kunne. Vil de gerne vide, hvorfor man har overladt sagen til dem? Ja, tak. Det er fordi, man ikke ønsker den sag opklaret lige nu. Ja, så. Jamen, Det er et ønske fra det højeste sted, ministeren blandt andet. Og grundet, som det ikke tilkommer os at anfægte, ønsker man sagens opklaring forsinket. Og til det formål, der er chefen fuld tillid til dem. Så derfor. Ja, så. Jamen. Så, tag de bare deres tid. Stille og roligt. Hvis der er noget, de ikke forstår, så kan de spørge. Jeg er til det samme. Der er mange penge involveret. Millioner. Milliarder.